Så du mangler billige og sikre FIFA coins. Ja! Så tjek fifacoinsalg.dk ud og brug rabatkoden QUACK for at få 5% rabat. Sådan er det. Hej alle sammen, og velkommen til. Vi laver en pakkeåbning her, og min lille søster, hun har plaget om at komme med i en video. Og hendes pakkeluk, det plejer at være godt, de gange hun har åbnet en pakke for mig. Så jeg tænkte, hvorfor kan hun ikke være med i den her så? Det gør I det? Ja. Godt. Så er der også mange, der spurgte, om jeg ikke kunne vise hende frem. Jeg er ikke så meget for det, men så lad det gå. Vi skal åbne de der 5 pakker. Og ja, lad os da bare komme en gang. Og så bare lad den køre. Okay, kom så, første pakke. Kom nu, Ida. Jack Wilshere. Okay, så næste pakke. Så jeg håber, du får noget bedre der. Ja. For det var da godt nok dårligt. Kom så, Ida. Evra. Ida, hvad laver du? Det går faktisk så godt lige nu. Hvad har du gjort? Så jeg får solvold på, og nu tror jeg, det går bedre. Jeg laver en pakåbning med min lillefinger. Du bruger en lillefinger den her gang? Nej, jeg bruger min næse. Din næse? Du laver den såkaldte nosepack. Åh, oh. Det kan jo muligt gå dårligt, det her. Ida! Hvad laver du? Gris, mand. Nu må du altså til det der. Vi har kun 2 pakker endnu, Ida. Jeg synes, du skal til at komme lidt i gang. Okay. Så laver jeg en tå. En tåpak? Ja. Okay, så prøv. Det er for helvede, du er klamfødder. Så må vi da håbe, det virker, for ellers er det godt nok spild. Ej! Så har du åbnet med dine fødder, så vi får sådan en lortepak. En træner, tror jeg. Det var ikke en træner. Det var en dum en. Det er en. Okay, så er den sidste pakke i det, og den skal fandme være åben, den der. Hvordan åbner du den? Med min mave. Ej, det virker slet ikke. Okay, min næste virker nok igen. Det er altid. Den virkede da ikke før, så du kan ikke sige igen. Jeg vil ikke se. Det vil jeg heller ikke. Ej, nej. Hold da fast, du åbner godt nok dårlige pakker. Ja, det var den pakkeåbning. Vi fik ikke så gode pakker, som jeg håbede på. Nej. Dit held, det virker ikke mere. Nej. Men like, hvis du kunne lide den, og der skal være flere pakkeåbnings, og så så kan vi også se, om jeg nogensinde skal hende med igen. Så ja, vi ses!